Nå, Trine. Ja? Så skal du til at have armkræfterne i gang. FCM Håndbold har fundet på at lave deres egen øl. Sammen med Ikast Mikrobryg laver Trine Østergaard øllen, de kalder Hunulven. Fløjspilleren har ikke prøvet det der med at brygge øl før. Det er en lidt anderledes opgave, end jeg er vant til med at skulle brygge øl, så det tror jeg bliver rigtig sjovt. Det var FCM Håndbold og Mads Deichmann, der sammen kom på ideen om en håndboldøl. Vi har prøvet at lave sådan en lidt eksklusiv øl med en stor mængde ingredienser i, som er tiltænkt sådan et godt aftenbord med flere til at dele. Det er sådan en lidt mørkere øltype, uden at være helt sort. Og så indeholder den selvfølgelig nogle af de ingredienser, som skal kendetegne vores hold her i området. Derfor putter de lyng og enebær fra heden i bryggen. Og i første omgang så har vi valgt at fokusere på at lave en eksklusiv øl. Vi putter den på champagneflasker. Må jeg godt smage på den? Det smager ligesom møllebrød. Ja, så er der sådan noget sukker, vi begynder at trække ud. Trine, hvor mange øl drikker du til hverdag? Ikke så mange. Det må jeg ærligt indrømme. Det er ikke noget, jeg sådan drikker ret tit. Men jeg kan faktisk godt lide øl. Men det er ikke så tit, at det lige bliver øl, jeg drikker. Salgschefen håber, at sponsorerne også kan lide øl. Lige før påske får de nemlig mulighed for at købe sæt af to flasker af det begrænsede parti på 400 flasker. Ja, tak. Yes. Men håndbold og øl, går det hånd i hånd? Eller hvad tænker du? Nej, det kan du sige, men sponsorer og øl går i hvert fald bedre hånd i hånd. Så twistet mellem pigerne og øl og sponsorerne, det kitter også egentlig sammen. Sættet af to flasker kommer med en autograferet label, og så er prisen på 199 kr. Inklusive to fribilletter til en håndboldkamp.